fjerdedelstrioner. Nummer 1, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2. Den har en fjerdedelsfigur. Hvis man har en 1, 2, 3, så er det kun højre, der kommer over. 1, 2, 3, 4. Det er første takt, det her. Og den skifter hver gang med, altså kraftig svag, kraftig svag, kraftig svag. Så vi har højre, venstre, højre, venstre, højre, venstre, højre, venstre, højre, venstre, højre, venstre, højre, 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 højre. Det er altså takt 1. Og takt 2, der er bare venstre, den kommer bare imellem låret og øvepladen. Det siger altså en 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sammen med takt 1, så siger den altså en 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, og linje 2, det er egentlig noget af det samme, der er en sakslag bare skubbet, og igen, der er en sakslag, det er skubbet, og det betyder også, den er også skubbet, den der. Så jeg prøver lige at spille toren, så vi har altså en 1, 2, 3, 4. Toren, det er liftet. Det vil sige, at det primært er med venstrehånden på øvepladen. Der er lige et højrehåndslag til at starte med i takt. Linje 3. I første takt, linje 3, der er lige en højrehåndslag. Ellers der kører den bare derudladet. Vi har altså en 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Og næste takt, der siger jeg bare 1, 2, 3, 4. Så takt 1 og takt 2, det lyder sådan her. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Og sidste linje, der er også en liftet en, der er omsagt, der er bare skubbet, som i den forrige også. Den lyder sådan her. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.